Hvad så der? Det er Pixel Og Cookie. her. Og velkommen til noget mere Sanatorium Gaming. Og det er Cookie, der spiller nu, og mig, der har headsetet på. Og han er så dum, at han vil have det på hele tiden. Hele videoen igennem vil jeg have headsetet på, og det er nok rigtig dumt af mig, men... You know the word YOLO? It's been created for a reason. Er det for højt? Du ved godt, du også bare kan putte den der lille røde ting. Men Based on Slender. Based on Blender. jeg bor i Skive sammen med Slender. Created by Mark Steen and Ray Burgess. So epic! Hey, do you know what? What? Sanatorium. Hey guys, do you know what? No, we do know. Oh yeah, me too. Nå, nu skal vi i gang. Here we go into the sanatorium. Let's go til isbarn. Det kan vi godt. Nej, jeg går hen i det sted, hvor der... Vaskrummet. Nej, ikke vaskrummet. Then what's up? Jo, vaskrummet. Du kan lige så godt. Ja, det er dig, der kommer til at gå ud over. You fucking street. Well, I will get the biggest shock for history. Damn nigga, South is already getting pretty scary. Hvad er det, vi kan være hyper nu? Bouch. Isbar, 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 isbar. Ja, isbar. Nej, jeg isbar. tager lige den der derinde. Så vi lige har... Oh hell no, ain't no... Nej, jeg skal ikke sige den replik igen. Det passer ikke engang til. Så vi tager den derinde, fordi så... Oh my god, 21 frames per second, this is so epic, motherfucker. Det er faktisk mere end når jeg normalt optager. 25, it's driving so good for us. Nej, nogen dag. Nej, det er det ikke. Nå, jeg synes, det er det. Det er den anden side. I'm pretty sure about it. Slender, please come, I don't want to die. Hey, der er de der stolsæg, der kan kontorstolsæg. Det ser fucking awesome. Havde de her headphones, fordi... For min skyld. Det er nok. Vi skal altid tjekke bag dig, tak. Please tjekke bag dig. Please tjekke bag dig. Jeg havde det allerede. Fuck, jeg havde det. Ja, hallo. Du må godt bare tage dem af. Challenge accepted. Selvom det er fra mig selv. Tjek lige om han er bag dig. Tjek lige om han er bag dig. Hvad? Jeg gør bare, hvad du vil have mig til. Bare... Jeg hader faktisk, at han ikke er der mere, end at når man kan se ham. Fordi så ved man, han er der. Jeg tror lige, jeg tager min iPad væk fremme, så jeg ikke lige får op. Jeg kommer til at ødelægge den, for så er det på hans eget ansvar. Yep, long story, but isbar in sigte. Eller, ja, isbar. Fucking is. Slender, giver vi en is. Og så kommer han bag disken. Og du er så gerne. Hvad skulle det være? Hjerneguf! Fuck man, du creeper mig out. Hjerneguf? Seriously, what? Der er der vist. Husk lige at løbe lidt nogle gange, fordi han er hurtigere end os, so just so you know. Der er også en herinde, er der ikke? Somewhere. Here we go. Nowhere to run, nowhere to hide. There's nowhere to go, nowhere to hide. Der var også en herinde. Der er færdigt, der er kontorstol, se. De er så fuck. Behind you. Thanks. Og det var faktisk bare noget pisse lort det der, fordi så er han der ikke, og jeg er screwed. Hallo, du er fys. Er der ikke en her? Ja, toilet. To the toilet. Ja, og vi er lige taget med sin ting. Nej, jeg sagde ikke. It's just a fucking joke. Der. Hey, man. Remember to motherfucking run. No! Vi slutter dem her på, så vi kan også have mig til at gøre alt for ikke at det går. Okay, vi går efter at vinde, okay? La. Tjek lige der, men der er ikke. Fuck, jeg vil nogle gange når jeg løber. Ja, så fucker de op. Det er rigtigt, vi gør det så meget. Og vi skal også passe på med at løbe for meget, fordi så... Det kunne vi rejse. Rising. Eller, ikke for mig, men... Er der klokkeslag? Du kan bare skrue ned, hvis du... Selvfølgelig er der klokkeslag, hvor det jo regner faktisk. Derovre. Jeg fortryder allerede. Så skrue ned. Jo,
Hashtag fuck my life. Hashtag YOLO swagger. Jeg har ikke set nogen gang. Hvilket kommer så pisse ud af det. Vi laver bare den her enkle video her, når du ikke ved det. Altså det er også... Der sidder der, og jeg skruer så lige ned, mens du tager den. Og fuck skægt. Han er derinde, når du snakker for dig. We must go in there. We will win. We will fuck this der. Hvad? Nå jo, 7, tror jeg. Skriv det. Det er også mega skæmt. Oh shit. Okay, det der det var bare mega mærkeligt. Dice Slender. De dyr. Slender er et dyr, så det konstaterer. Jeg føler, at der er en anden, der... Jeg ved, at der er en anden, der er det. Ja, jeg tror faktisk. Ja. Den derovre har vi taget. Ja. Okay. Men det var faktisk et rigtig godt shot, det der. Hvilket ikke... Nej, vi så i dag. Jeg så ham lige et øjeblik, så kom jeg til at kigge lidt væk, og så... Det er nærmest som om vi så ham teleportere sig. Pins. Det lyder rigtig højt. What happened to you? Kigger væk til den, der kigger tilbage på hans krop er sådan lille, så jeg fucking retarderet ud. Ja. YOLO, jeg vil lave en også. Fint nok, men jeg holder den ikke inde, okay? Jeg holder dem ikke på. Ej, jeg slukker for lyden her til sidst. Jeg gad virkelig ikke. Okay. Jeg har faktisk slukket for lyden det meste af videoen. Så ved du godt, at der heller ikke er nogen video i selve videoen. Eller, ja, det er der ikke. Nej, YOLO. Nå. Så gør vi vel det, så... Ses. Like a real